det er så svært, hvis det angribende hold kommer først på det område, kan både flikke den eller hætte direkte over mod anden stolpe, og den eventuelt også selv kan gå i mål derfra. Så det er bare et farligt område, hvor det virkelig gælder om at komme først på. Så man skal være meget det er lidt svært at se, hvem der rent faktisk får flikket den videre. Om det er Nybo, eller om det er franskmanden, der kommer først på den. Men det er simpelthen en kamp om det rum der. Og man kunne måske med fordel være lidt mere på forfoden i forhold til det område, fordi det var helt tydeligt, det var det, de søgte på begge bolde. Behandling til Byskov her. Topscoren for Danmark, så lad os da håbe, han bliver klar igen. Det ser heldigvis sådan ud. Se de tre forreste spillere fra Danmark hele tiden ligger og lurer på at få løftet deres pres og få etableret noget pres på boldhold, så vi kan tvinge bolden baglæns på franskmændene. Og indtil videre hvis han skulle lykkes med sin første point, som man gør i det her tilfælde, så er Høsberg tæt på at kan lægge pres med det samme. Nu havde bagkæden sådan en fin linje, så han